Wheels of Destruction er en arkaderacer, hvor du i en svært bevæbnet bil skal overleve i en post-apokalyptisk verden. Det er udgivet eksklusivt til PlayStation 3 som download via PlayStation Store. Spilmotoren bag er Unreal, og det plejer altid at betyde god grafik og eksplosive effekter. Er spillet 75 kr. Værd? Wheels of Destruction er californiske Genlit Games første udgivelse. Det er lige på hårdt action, uden ret meget historie. I den genre har historien heller ikke den store betydning. Der findes forskellige arenaer, navngivet efter hovedsteder. Der er f.eks. i London i en meget fjern fremtid, hvor det er Big Ben, der viser, at du rent faktisk er i London. I hver arena kan du spille Deathmatch, Team Deathmatch og Capture the Flag. Du kan vælge mellem biler med hver deres specielle evner, som for eksempel Heavy, Scout, Assassin og Soldier. Hver klasse har sine styrker og svagheder. Heavy er naturlig meget robust og ikke særlig hurtig, mens for eksempel Scout, som betyder Spider, er meget hurtig uden den helt store beskyttelse. Hvis du er helt ny, så start med Soldier, som er en klasse med en god balance. Hver bil er selvfølgelig bevæbnet, og alle starter med en traditionel maskinkanon. Nye våben og andre gadgets samles op undervejs. Hvert våben har både et standardangreb og et ekstra kraftigt angreb. Maskinkanonen har som specialangreb noget, som minder om et oversaget jagtgevær, og virker derfor bedst på klodshold. Sådan gælder det om at vælge det mest effektive våben til den enkelte situation. Det er enkelt at styre bil og våben, da du altid kører og skyder i den retning kameraet peger. Hvis du spiller meget shooter, er det lidt anderledes end normalt, hvor du styrer med venstre pind og sigter med højre, fordi Wheels of Destruction har samlet alt i venstre pind. Når du har prøvet et par gange, er det utroligt effektivt. Der er også et par andre tricks, blandt andet at du lynhurtigt kan ændre retning ved at trykke på hop-knappen og bevæge venstre pind rundt. Det har kostet mange scouts livet, når de troede sig sikre ved at snige sig ind på mig. Du har også en boost, som er bedst, når den kombineres med et hop eller en af de mange blå elevatorer. Der er tænkt nyt, og styringen passer godt til det hektiske gameplay. Du skal spille online. Der findes mulighed for at spille offline, og det er på ingen måde så underholdende som online. Capture the Flag bliver online en kamp for både at nå fjendens flag og samtidig forhindre, at de får fat i dit. Deathmatch i de forskellige arenaer er også noget, hvor du hele tiden synes, der er nogen bagved dig. Det er intenst, og med de flotte effekter er der masser af underholdning at hente. Det eneste problem, jeg har oplevet online, er, at nogle af arenaerne er for store, hvis der ikke er nok spillere. Wheels of Destruction er første udgivelse for Gelit Games, og det tegner godt. Grafik, lyd og gameplay er medrivende online, mens gameplay halter lidt offline. Dermed er det en udgivelse, som hverken skuffer eller decideret imponerer. Wheels of Destruction er de 75 kr. Værd, fordi det leverer solid underholdning. Dermed lander Wheels of Destruction også midt i skalaen. God fornøjelse.